alt for meget i det, fordi så har jeg også helt over det. Så i midtet vil hun lige to her. Ja. Så skal vi slet tage en lur efter det der klor, der man bliver sådan helt døsig af det. Ja, det gør vi. Ja. Det er lidt mere svært, end til svømmehallen er, men alligevel. Ja. Hvor kunne det have været godt? Ja. Jeg er bare en ondskabsfuld modstander, der lige generer dig med at tage på det der. Thank you.
Hvordan skulle jeg her? Du skulle sådan her. Ja. Det kan vi sådan.